Velkommen til mit værksted. Jeg vil tage på en tur rundt i min verden og hvordan jeg oplever naturen og troen. Det store billede, vi har stående hernede, det er et maleri, jeg er i gang med lige nu. Det er faktisk inspireret herude fra Mols Bjerge og fra området herude på Djursland. Noget af det, som jeg er meget optaget af, det er hvordan træer de kan virke som skulpturer i naturen. Den danske natur, den har en tendens til at være meget flad og være meget sådan, hvad skal man sige, vandret orienteret alting. Og det eneste, der ligesom bryder den her vandrette flade op, det er træerne. De står som sådan nogle skulpturer, der står som lodrette former, der skærer landskabet op. Det skulle gerne være sådan, at man rent visuelt har en fornemmelse af, at man kan vandre ind i skoven her, ind imellem træerne. Der står stammerne her rundt omkring, som du kan se, men det er jo ikke så meget selve træet, sådan den naturalistiske gengivelse af træet, jeg er interesseret i. Det er mere oplevelsen af at være inde i skoven. Indimellem er der nogle små lysegrønne pletter, som kunne pege på de nye bøgetræer, der begynder at springe ud, de nye blade, der kommer på. Og så har man den her oplevelse af, at når man så trækker sig væk fra billedet, så kan man til ligesom få det her panoramasug, det store landskab. Så der skal være noget til øjet, både når man er tæt på maleriet, at den har nærmest en skulptural, fysisk overflade. Der er enormt mange lag maling, der ligger som sådan, altså nærmest masseret ind i hinanden. Så man har en fornemmelse af, at man ligger og roder rundt ned imellem mos og marhelm og alt det her, der findes ude i naturen. Og så have fornemmelsen af, at når man så træder på afstand, så får man det her sug ind. Hvis man kigger på den måde, som de her træer er blevet lavet på, så når du er helt tæt på, så er det jo nærmest en helt abstrakt flade. Det giver jo ikke nogen umiddelbar sådan mening. Man kan jo ikke se stammen som sådan. Men de lodrette flader, der, de peger alligevel på, at vi er i skoven. Og så hvis man lige så stille træder tilbage, så kan man se, hvordan man kan træde ud med her helt længe. Her, ja, i det område der har man sådan en fornemmelse af, at træerne de er enormt langt væk. Ikke? At man er længere ude i horisonten, hvor tågen og disen den ligesom, den slører blikket. Man kan opleve det som en rumdeler, hvor den ene mark afløser den anden mark. Det er ikke nødvendigvis et stedspecifikt geografisk sted, men det er oplevelsen af at være derude. Oplevelsen af at kunne kom helt ned i de gamle rådne træstue fra sidste år, der ligger hernede med mos på. Andre tidspunkter kan du komme ind i skoven, vandre imellem træerne herinde i skoven. Indimellem kan man se nogle små grønne pletter, hvor bladene de blomstrer. Og så når man går fra at have været tæt på, så skal man kunne gå på afstand. Og så når man kommer på afstand af maleriet, så får man den her fornemmelse af at blive suget ind i det. Så hvis man prøver at se den måde, de her træer er blevet lavet på, der kan man så gå hen og kigge på et billede som det her. Det er sådan et billede, jeg lige har fået færdigt. Det er tænkt lidt som sådan en vinterstemning. Sådan en tidlig morgen, hvor sneen ligger ud over landskabet, og hvor grantræerne de står med den tunge sne på. Man kan se, at sneen den lige så stille er begyndt at dryppe af grantræerne. Det her, det skulle også gerne give en oplevelse af, at man kan vandre ind i det, og man kan ikke helt finde ud af, hvor horisonten den er. Der er jo altid i naturen, når vi kigger ud over landskabet, så er der altid noget himmel og noget jord. Og jeg synes, det interessante, det er at arbejde med, hvor sløret kan man lave overgangen fra himmel til jord. Forstået på den måde, at man så som beskuer, når man kigger på billedet, så bliver man jo nysgerrig på, hvad er det, man ser? Hvor er horisonten? Er det en gammel træ, der står herinde, som er ved at vælte ind over et andet træ? Så det store træ, der står her i forgrunden, der har vi det her sne, der står og smelter nedover. Det skulle gerne give sådan en oplevelse af eventyr. Og det synes jeg er det fantastiske ved at være ude i naturen, det er, at man i små øjeblikke kan opleve, at tid og rum står stille. Altså, alting går ligesom op i en højere enhed. Man kan have sådan en nærmest taknemmelighedsoplevelse, det kan jeg i hvert fald over, at ej, hvor er det vildt det her. Og det er det, jeg gerne vil prøve at fortolke i mine malerier. Så det er egentlig ikke, jeg synes, naturalistisk landskabsmaleri er for mig at se ikke særlig interessant. Det interessante, det er den personlige fortolkning af et eller andet. Og det er lige meget, om det så er det, jeg arbejder med naturen, eller om det er hvilken som helst andet materiale, man arbejder med som udgangspunkt som kunstner.
så handler det om at, hvad skal man sige, lave en personlig fortolkning, og så frem for alt være ærlig med det, man laver. At man ikke laver noget for andres skyld, men at man gør det ud fra, at man ikke kan lade være. Og så må man jo håbe på, at der så er nogen, der står derude og kan bruge malerierne. Noget af det, som jeg synes, et maleri skal have, eller noget af det, jeg synes, er interessant ved maleriet, det er, at den har den her struktur og stoflighed i overfladen. Altså, hvis man kigger hen over et maleri som det her, så har man næsten en fornemmelse af, at det er ligesom et månekrater. Der er nogle fordybninger, og der er nogle høje. Og i alle de her krater og overflader, der er jo enormt meget at gå på opdagelse i som beskuer. Altså, du kan stå og kigge på et lille bitte felt, og så kan man få en fornemmelse af, der er lige en grøn, der titter frem der, og så er der lige en sort der, og så er der lige en blå der, og der er en hvid, og der er en lyseblå. Og, altså, så selv i et lille felt som det der, der sker enormt mange ting. Billedet, de kigger på her, det er faktisk en skarv. Og hvis man kigger ud over udsigten her fra mit atelier ned til Hede Havhusene, der er næsten altid en skarv, der sidder på en sten dernede og tørrer sine vinger. Og det er sådan inspireret fra sådan en tidlig morgen, hvor skarven den sidder og tørrer vinger i disen lige dernede ved vandet. Noget andet, jeg også arbejder med, det er religiøse motiver. De kan jo arbejdes ind fra forskellige retninger. En af de ting, jeg har lavet, det er blandt andet, jeg har lavet et dåbsfad i forbindelse med en kirkeudsmykning. Og det her, det er en af forstudierne fra dåbsfadet. Tanken med det her fad, det skulle være, at man fornemmer, at det ligesom er Helligånden, man døber sit barn ned i. Så du skal forestille dig, at det her fad, det ligger i døbefonten, og så nede under døbefonten, der er der sat lys på, så lyset det skinner ind igennem fadet. Og så når der kommer vand i fadet, så har man jo sådan, at når man så døber sit barn ned, så døber man det jo nærmest ned i lyset. Det er en del af en stor udsmykning, hvor der er tre store glasmalerier, som nærmest er sådan en vej ind igennem nogle træer, man kan gå ind i, og så står det her fad nede foran. Så det har jo den her funktion af, at det nærmest er Helligånden, man kan døbe sit barn ned i, men det har også en funktion af, at det virker lidt som en skovsø. Hvis du kan forestille dig, at du har dåbsfadet op foran de her tre store glasmalerier med noget, der minder om et landskabsmaleri, man kan vandre ind i. Så har man så skovsøen i forgrunden på vejen. Og så er der så ud over det lavet felter til prædikestolen også i Ildskov Kirke. Det er Kristusansigt, og Kristusansigtet synes jeg er enormt spændende at arbejde med. Det er jo, hvis man ser i kunsthistorien, et motiv, der er blevet arbejdet med rigtig mange gange. Det interessante for mig at se er, hvis man kan arbejde det med i et billedunivers, hvor det både er konkret og abstrakt på en gang. De religiøse motiver, de skal jo bevare sådan en, hvad skal man sige, en åndelighed. Og i den der åndelighed, der ligger jo ofte noget med, at troen, den er jo uhåndgribelig. Og for mig at se, der er det, hvis man kan arbejde med nogle billeder, som både har en konkret karakter og noget abstrakt over sig, så kan man ligesom lave et møde mellem det jordiske som det konkrete og det abstrakte som det guddommelige, fordi det er svært at håndtere. Troen er jo netop defineret ud fra, at det ikke er videnskab, men tro.